Hvad betyder nexus? Nexus består af X og O. X er subjekt, O er verballet. Sætningen jeg vil analysere er, jeg løber hver dag. Nu vil jeg starte med at analysere sætningen med subjektet og verballet. Subjektet sætter under jeg, verballet under løber, og tilsammen giver de nexus. Jeg vil nu vise, hvordan et subjekt kan være implicit. Og jeg kommer til at skrive 2 sætninger. En på spansk og en på latin. For at vise sammenhængen mellem deres sprog og sammenhængen mellem deres sprog og vores sprog, altså dansk. Som sagt vil jeg gerne starte med at analysere en spansk sætning. Her kan man se, at der står Quiero viajar con mis amigos el próximo verano. Og det betyder, jeg vil gerne rejse med mine venner næste sommer. For at gøre det lettere at sammenligne de to sætninger, vil jeg lige skrive den danske oversættelse. Hvis vi gerne vil analysere den her danske sætning, så finder vi jo subjektet, som der er jeg, og verballeddet, som der er vil. Hvis vi kigger på den spanske sætning, så er jeg og vil faktisk i det samme ord quiero, hvilket betyder, at subjektet jo må være implicit. Som jeg nævnte tidligere, vil jeg også komme med en sætning på latin. Som puella, som betyder jeg er en pige. Det her eksempel, der er subjektet jo jeg, og verballet er. I eksemplet på latin, der indeholder sum faktisk både jeg og er, hvilket jo igen gør subjektet implicit. Her vil jeg vise personendelserne på spansk, så det vil jeg bruge trabaja, som betyder at arbejde. Og her har vi så personendelserne på spansk. Nu vil jeg så lave en spansk sætning, hvor vi bruger et eksempel herfra. I det her eksempel vil jeg bruge ordet trabajo. Og det betyder, jeg arbejder hver dag. Grunden til det er trabajo, er fordi, at i parentes har vi jo foran, som er i første person ental, og derfor kommer personendelsen til at have o bagpå. Trabajo. Nu skal vi så finde personendelserne på latin, og der bruger vi så amare, som betyder at elske. Ja, og det man så kan huske på, at det de her personendelser er, at hvis man tager OST, så giver det ost. Og hvis man så tager her, så er der mus, tis og nt, og så kan man huske den. Vi skal lave en sætning på latin. Det betyder så, at jeg elsker pigen. Da det er, hvem man elsker, så slutter det på AM, da man så bøjer det. Og da det slutter på O, er fordi, at der rigtig står ego foran, som så er første person ental, ligesom vi har gjort heroppe i den spanske sætning. Og derfor kan man så se, at de har ret meget til fælles med deres personendelser. Nu skal vi så analysere en sætning på spansk. Den første skal være med subjektsprædikat, og den næste skal være med akkusativ objekt. Jeg vil så lave sætningen med subjektsprædikat nu. Der står så, at Helena er en dronning. Så analyserer den. Helena er så subjektet. S er verballeddet. Og Rene er så subjektsprædikatet. Fordi Rene er subjektsprædikatet, og Rene fortæller noget om Helena, som er subjektet. Ja.
Jeg vil nu lave en sætning med akkusativ objekt på spansk. Skrevet El chico ama la reina, som betyder drengen elsker dronningen. For at analysere den her sætning, så vil El chico jo være subjektet, og ama, som betyder elsker, vil så være verballedet. Man siger så nu, hvad elsker drengen? Han elsker dronningen, som er la reina. Så det må så blive akkusativ objektet. Nu vil jeg så analysere en sætning på latin. En sætning med subjektsprædikat i, en sætning med akkusativ objekt i, og en sætning med dativ objekt i. Den første sætning med subjektsprædikatet er: Helena Regina est, som betyder Helena er en dronning. Og det er Helena, der er subjektet. Est, der er, fordi at det er hende, der er dronning. Dronning beskriver noget om Helena, så det er subjektsprædikatet. Sætningen med akkusativ objektet er: Menelaus reginam amat. Og her er Menelaus subjektet, og amat er verballedet, og reginam er akkusativ objektet. Reginam er akkusativ objektet, fordi Menelaus elsker dronningen Reginam. Dronningen er det, han elsker. Jeg skal nu lave en sætning på latin, der indeholder dativ objektet. Jeg har her skrevet Dominus insulam habet feminae insulam dat, som betyder Dominus har en ø, og Dominus, det er faktisk implicit her, det er Dominus giver øen til kvinden. Hvis vi skulle analysere den her sætning, så ville den hedde Dominus som subjekt, har som verballet, og insulam som akkusativ. Når vi går videre her, så skal vi jo tænke, dat, det betyder at give. Det vil så sige, at det må så også være verballet. Vi siger jo så, hvad giver Dominus? Han giver en ø, så det må være akkusativobjektet. For at finde dativobjektet er der en lille regel. Man siger, hvem går den her situation ud over, eller hvem får tingen i sætningen. Og i det her eksempel, der må du så være feminae, fordi det er hende, der får øen. Så det sætter vi til dativobjekt. Vi skal så finde ud af, hvad femininum og maskulinum på spansk betyder. Femininum, det er hunkøn, og maskulinum, det er hankøn. Og det er så nu, hvordan man så kan sætte foran ordet. Okay, så la er bestemt ental, las er bestemt flertal, una er ubestemt ental, og unas er ubestemt flertal. Alle de her, det er artikler på spansk. Og nu vil jeg skrive nogle eksempler, hvordan man kan sætte dem foran ord, så vi vil bruge ordet pige. Så der er la, chica, som betyder pigen. Så er der las chicas, som betyder pigerne. Så er der una chica, som er en pige. Og så til sidst unas chicas, som er flere piger. Nu er vi nået til maskulinum, som er hankøn. Så nu vil jeg skrive alle hankønsartiklerne ned.
Nu vil jeg så give eksempler, ligesom vi gjorde hende med femininum, bare nu med maskulinum. Så nu bruger vi dreng i stedet for pige. Så det er el, chico, som er drengen, los chicos, som er drengene. Så er der un chico, som er en dreng. Og så unos chicos, som er flere drenge. Så skal vi så finde ud af, hvad sætningsstrukturen henholdsvis er på dansk og på spansk. Så har vi taget en spansk sætning, som er Tengo una chaqueta roja, som hvis man direkte oversatte det på dansk, ville det være, jeg har en jakke rød, men da adjektiver kommer efter substantiver, så vil man bytte om, så på dansk vil man sige, jeg har en rød jakke.